Hvor mange timer om ugen, dagen bruger du? Det er forskelligt. Det er ikke sådan, jeg kan sige, at jeg prøver i hvert fald, eller ikke, men hvis jeg keder mig, så gør jeg det hver dag. Men jeg gør det også, hvis der er nogle sjove ting på det. Hvad bruger du til? Facebook, altså sådan chat med mine venner og se, hvad der sker, købe tøj og altså musik og alt sådan noget. Hvordan og hvor meget anvender du sociale medier i din familie? Jeg tror i hvert fald hjemme, altså min mor, min far og mine søskende bruger det. Altså, så det er ikke kun mig. Bruger dine venner og omgangskreds sociale medier? Ja, det gør de. Synes du, at det gør hverdagen lettere? Ja, det synes jeg meget, fordi det, altså, man er meget mere social med sine venner, og meget mere kontakt med vennerne også efter skole. Altså nogen du foretrækker for andre? Ja, altså dem jeg bruger er nok sådan noget som Facebook og Tumblr og YouTube og blogs og sådan noget. Og hvis du havde indflydelse på medierne, hvad ville du så gøre? Undskyld, hvad? Hvis du havde indflydelse på medierne? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg vil... Nej, det ved jeg ikke. Men, ja. Er der noget, du som sådan gerne vil ændre på? Ja, der skal jo mere sådan overvågning over nogle medier. Jeg synes, der er mange steder, hvor der for eksempel foregår mobning, eller altså nogle ting, som kan sove andre folk, og der skal jo ligesom være et eller andet på de billeder, folk lægger ud og sådan noget. Tak.